Julius Johansen. Det var noget af et DM-linjeløb, det her. Prøv lige at beskrive det med dine ord. Jamen, altså sådan, jeg vidste, at jeg ville gerne investere noget i starten, fordi jeg troede på, at det var et sted, hvor et udbrud kunne komme langt. Og det viste sig også, det gjorde det. Viste sig en, i hvert fald en mand holdt helt til stregen. Så ja, ekstremt hårdt. Ekstremt hårdt DM, og jeg tror, det har været virkelig seværdigt også at se. Vi kom først med på tv-billeder, da I seks mand, I var afsted. Kan du lige prøve at tage os igennem, hvad sker der egentlig der? Altså, der går egentlig relativt lang tid, før udbrud kommer. Jeg rykker et par gange og bruger en del kræfter i starten, og kommer så til at starte med afsted sammen med Carl Frederik, os to, og kører 5-10 km, så er der så fire andre, der kommer op til os, og så, ja, så er vi så seks mand og kører derfra, og egentlig er virkelig interessant udbrud med Twig, som man måske ikke lige havde forventet, og ja, så egentlig super interessant, og ja. Så ved jeg jo egentlig ikke 100% hvem der fører feltet, men vi kører i hvert fald godt sammen op i front, og jeg prøver at investere en del derude og sørge for det her udbrud, det kører rundt, og ja, det synes jeg fungerer godt. Var det så hårdt? Vi undrer os lidt over, at ingen danske kontinentalhold var med. Var det, fordi jeg er pro for, I lige trykker på gassen derude? Ikke som sådan. Jeg tror bare egentlig, at Trek investerede en del i også at få nogen med, og så er det lidt nogle gange held, hvem der egentlig lige kommer med, når det kører, og ja, vi var seks gode mand. I kommer afsted, og I sidder i finalen. I kommer ind på omgangene. I har de der godt 2 minutter, og de kommer aldrig rigtig tættere på jer. Hvad begynder I at tænke der? Så man skal jo tro på den, når man sidder derude. Vi arbejder egentlig godt sammen og prøver at trykke på alle bakkerne. Og ja, det er virkelig hårdt, og det er en pissehård omgang. Så ja, vi gør, hvad vi kan for at hjælpe hinanden de første mange omgange. Ja. Og så, ja, så sker der jo, at dig og kamp I først kommer afsted, og så punkterer du. Kan du lige prøve at beskrive, hvad er det helt præcis, der sker? Ja, jeg kommer afsted sammen med kamp, og så sætter han mig lidt på bakken. Så er jeg på vej til at lukke det igen, og så punkterer på baghjul, og ja, jeg er en af sønderknus, for jeg følte, det var en sikker anden plads. Han har helt sikkert nok slået mig i spurten, så men ja, for mig havde det været vanvittigt stort bare at få en anden plads, og ja, så altså sådan, så er det jo svært, så kommer det ud med en forkert til at skrue på baghjulet og må tilbage til bilen, og så er man bare langt efter. Så er der bare ikke noget at gøre. Jeg er vanvittigt ked af det. Det er en af de få løb, jeg havde over, hvor man kan køre for sig selv, og jeg følte, jeg havde en virkelig god dag, og så kom ud på den måde. Det er bare vanvittigt træls. Du havde jo helt øjensynligt en fantastisk dag. Det kan godt være, at kamp han har slået dig, men hvad havde det betydet for dig at få den her andenplads? Det havde betydet ekstremt meget. Altså, sådan, det havde været virkelig godt at vise, at jeg er et sted, hvor jeg også kører stærkt lige nu og står for en hold. Men ja, altså, sådan, der er ikke noget at sige til. Det var ekstremt svært at stå ude, fordi kamp sad på hjul, og fordi han havde Mads P. bagved og sammen med de andre. Og det var virkelig svært, og ja, vanvittigt ærgerligt over, at jeg misser en podieplads i dag. Kan du bruge det her til noget? Nej. Altså sådan, jeg ved, at jeg havde gode ben i dag, og jeg kørte et godt løb, men altså, jeg ville gerne have haft et resultat med hjem, og det får jeg ikke. Nej, okay. Tak for det.